hvad du skal tegne med. En tynd pen. Ja. Den har du vel? Det har jeg lige her. En pink påsketus. Hvad tror du, jeg har det? Ja, det har jeg. Okay. En gul overstregningstus. Den kommer til at bruge ekstremt meget. Det tror jeg ikke, jeg har. Jeg har en orange. Neon. Skal det være neon? Hvad er vigtigst? Er det cool eller er det neon? Du først. Jeg vil sige, at fluorescent-effekt er ret vigtig. Så er det eneste, jeg har en orange. Ja. Der er en anden, der har brugt alt mit andet neonfarvet, jeg ved ikke om det er. Det skulle da blive gråt nok, hva'? Jeg har også en grøn. Nej, det skal ikke være en grøn. Der er lidt træt, at der er nogen der... Den er sådan sagt i sager. Jeg var ikke klar over, at jeg var lidt tørt for det. Ja, det var det heller ikke. Nå. Nu får vi en lidt... Skal jeg så bruge en gul feltfarve, eller skal jeg bruge Posca? Ikke gul Posca. Skal jeg så bruge en fibertus? Fibertus eller en anden fluorescent farve? Jeg har, jamen den eneste anden fluorescent jeg har, den er ud over grøn, det er orange. Ja, det kunne måske være meget spændende. Okay. Det tror jeg, det bliver mere spændende end gul i hvert fald. Jeg ved ikke rigtigt, hvad synes du er vigtigst? Det ved jeg ikke, jeg ved ikke, hvordan tegningen ser ud. Nej, det er sandt. Okay, men så har du en fluorescent farve. Ja. Har du en pink påsketus? Ja. Okay. Har du en blågrøn påsketus? Nej. Skal den være mørkegrøn eller blå? Det skal også have den grønne, vil jeg sige. Okay. Den er helt ny. Hvad? Og så skal du bruge en lilla feltpensfarve. Den mørke lilla. Ja. Nu har jeg 5 ting. Nu har du 5 ting? Ja. Så er vi klar til at gå i gang. Ja. Vi skal tegne en Hvordan tegning. skal det vende? Det skal vende vandret. Ja. Og det du skal tegne, skal du have titlen først. Ja. Det er In This Chapel of Ritual, under stregen, ikke? Mm. Hvis du så skråt mod højre. Højre hjørne. Ja, cirka. Top. Bund. Ja. Gå 2 mm ned. Der er en streg 2 mm ned. Streg vandret. Ja, hvor lang? 1,3 cm. 1,3. Ja. Ja. Og så tegner skråt op mod højre hjørne. Ja. 2 mm igen. Ja. Og så tegner næsten lodret ned. Lidt. Altså den skråner lidt mod højre. Ja. Cirka 1 cm ned. Ja. Ja. Kan du se, der er noget, der begynder at ligne en kat nu? Ja. Okay. Okay. Men det er godt. Og vi har en underkæbe her også, ikke? Nej. Den har vi ikke nu. Nej, det har vi slet ikke. Men har vi en streg nederst? Nej. Vi har ikke nogen streg nederst på den her. Det, nej. Der er ikke nogen streg nederst. Altså, vi har den her... Kan du ikke bare tegne? Kan vi ikke bare fortsætte fra det punkt, vi havde nu? Det gik så godt. Kan vi ikke bare fortsætte fra det? Okay. Jeg er kommet ned på højre side af kattens hoved. Ja, men det er fordi, nu kommer vi til øjnene. Ja, så gør vi det. Bare fortæl mig ud fra det her punkt, hvor jeg skal lave ting.
Okay. Den her streg, du har tegnet nu, den fortsætter ned i en lille cirkel. Hvordan fortsætter den ned i en lille cirkel? Den yderste streg, det bliver til den yderste periferi Af en kat. af en cirkel. Af et øje. En cirklen er et par millimeter i diameter. Okay. Forstår du, hvad jeg mener? Ja. Ja. Nu har jeg sat en cirkel. Ja. Så tegn en tilsvarende lige ved siden af mod venstre. Lige ved siden af? Ja. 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 Imellem de to nedenunder, ikke også? Ja. Der kan du tegne en cirkel mere. Ligesom hvis man stabler kanonkugler. Ja. Ja. Og ved siden af den en mere. Og ved siden af den en... Ved siden? Højre eller venstre? Venstre. Ja. Og til venstre for den en mere, sådan så vi får fyldt, sådan så den går ud i det der luft, vi tegnede. Jamen det er vi lidt under. Okay, men kan du ikke bare få det til at passe sådan ind? Men jeg er ikke derovre endnu. Altså tegn lidt større, altså. Okay. Så bare få det til at lukke sammen. Imellem de to hvor meget har vi nu? Nu har jeg fået det til at lukke sammen. Nu har jeg 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 11 øjne? Ja. 11 øjne? Jamen de er små. Du skulle kun have 5 nu. Jeg har en 11. Okay, men der er kun 9 i alt. Ja. Det bliver spændende. Men jeg har fra den ene side til den anden side. Okay. Men du sagde, at du skulle få det til at lukke sammen, så bliver jeg nødt til at tegne flere øjne jo. Nå okay, men du har meget små øjne så. Du sagde, at de var et par millimeter i diameter, så ja, ved Gud, jeg har små øjne. Okay, måske lidt mere for. Men der er okay. Sådan er det jo. Men hvor mange linjer øjne har du? 2. Okay. Kan du tegne 3 øjne mere på en linje ovenover? Ja. Ja. Hænger begge to af de her streger fast på den streg? Nej. Nej. Det yderste gør jeg ikke. Det yderste gør ikke? Nej. Nej, men det yderste... Fra det yderste, ikke også? Kan du få det til at ligne enden af et vikingskib? Ja. Lav sådan en bølge op. Bølge? Ja, altså Det er bare sådan en slags kanelsnegl på hovedet. Ej, den kanelsnegl skal du lave over i den anden side. Hvor? På højre side, men den kan vi komme tilbage efter. Du skal lave den der kanelsnegl, ikke også? Hvordan? Hvorhen? Over i venstre side nu. Jamen, hvad skal det sidde fast på? Det kommer ned, det skal sidde fast nede fra bunden af. Kan vi så ikke tage det? Okay, ned fra bunden af, ikke også? Lige nedenunder her, hvor du er nu. Den her streg. Ja, der har jeg sådan et 1 cm mellemrum. Ja. Ja. Men nede på linjen der, ikke også? Der udgør kanten. Er det her backdrop, eller Ja, hvad? ja. Ja. Nede i hjørnet af det? Nej, helt nede i hjørnet. Bare nede på kanten? Ja. Hvor langt inde på kanten? Ret ned fra, hvor den her streg slutter, som vi er ved. Ja. Ja. Så tager han sådan en krølle op, ligesom hvis du tager den der kanelsnegl. Nej, men altså det er fordi... Du sagde, at jeg skulle lave en streg 3 mm væk fra det her backdrop. Ja, 3 cm. 3 cm? Ja. Jeg har lavet 3 mm. Kommer ikke mere ud nu. Så er det jo sådan, det er. Er det ikke det? Jo. Men det hele er farvet. Eller burde være farvet. Ja. Ja. Okay, så du er færdig? Ja.
Du bytter om så? Ja. Jeg glæder mig. Wow, den er smadret, den her også. Jeg elsker det.